købstad, København, Søndens by. Hertil kommer guldkald, tvillingebrudere, mørkets halvdel og midling, der har forsaget sit eget køb og blod. Prestige, penge, falske venskaber kan korrumpere selv den mest ædle af sjæl. 17. august, lørdag, på Valor Festival. Det retfærdighedske fyldeste guldkald. Folkets ryst vil gælde nåde. Ingen nåde. Skæbne er bestemt af folket. Den romerske bøde kommer efter dig, guldkald. Bash 2013.